far, når du starter næste advent, skal så lave julepynt, så klippe lidt julehjerter eller musetrapper, jeg ved ikke hvad. Vi skal nok nå det. Jeg gider bare lige at love dig en dag, for hvis jeg falder i tynden igen. Det er også okay, men det er snart næste advent. Advent, omvendt eller bagvendt, jeg er lidt glad. Jeg synes bare snart, det skulle se at betale lige kiks, du har lovet mig. Er de slet ikke i julestemning? Og hvornår skal de lave julepynt? Hvad mener Arne med omvendt og bagvendt? Og hvad er det for nogle kiks, Arne snakker om?